Låsen er som standard indstillet til at være en public version. Det vil sige, at der kommer en kunde hen og vil bruge skabet, og han vælger at sige, at jeg vil gerne have kode 1100. Så låser han og fjerner selvfølgelig koden. Så kommer der en anden kunde hen og tænker, nu vil jeg have hen i skabet. Den virker ikke, den er låst. Så kommer den rigtige bruger hen, 111, og åbner sit skab op og går hjem. Så kommer den næste kunde og vil bruge det samme skab. Han vil bruge en kode, der hedder 22000. Og han låser, fjerner sin kode, så der er ikke nogen, der kan se den, og den er låst. Så kommer han tilbage, bruger sin gamle kode igen, 222, åbner op. Det er den, vi kalder public mode, eller public versionen. Låsen kan så også laves om, så den er privat. Og hvis nu man gerne vil have den indstillet til at være privat til kode, lad os sige 1111, så indstiller man koden. Det er din private kode. Låsen er i åben tilstand. Så går man om på bagsiden. Så har man et lille panel her, hvor at der står R og F. R, det er den public versionen, og når man drejer på knappen og ryger over til F, er man så i public versionen. Så nu vender vi private, så vender vi låsen om. Vi har stadigvæk kode 111, det er den man har valgt, og det er kun dig, der kender den kode. Nu låser du skabet og går væk. Så kommer der ind og siger, hvad kode er det? 0099? Nej, det virker ikke. Hvad kode var det så? Det var 111. Og så åbner du op. Før kunne den næste kunde så bare komme og bruge låsen. Det prøver vi så nu, for at se om det virker. Nu kommer der en ny kunde, og vil bruge skabet. Nu vil han gerne vælge 2211, og det kan han ikke. Nu er den indstillet til kun at være til kode 111, som I kan se. Hvis man vil tilbage til public versionen, så drejer man igen på knappen, og så er man tilbage til public.